Hi und willkommen zu deiner Video, denn wir spielen ja Five Nights at Freddy's 2. Kostet mir leid, für die Wieska, wir haben klar Trini. Ich komme von mir, nein, ich darf nicht. Ich komme. Trini. New and Shiny. Double Trouble. Night of Misfit. Foxy. Ladies' Nights, Night, Freddy's Circus. Oh, Cupcake Tennis of the Fastback Fever. Also, Golden Freddy Mode. Oh, okay. Jeg har allerede gæt. Det er virkelig obvious, det her. Men vores ting, hvad vores rewards kan blive. Det er virkelig obvious, man kan se det navn der. Cupcake. Det er literally challenge. Cupcake. Ja, jeg tænker, at vores reward vil blive en cupcake på vores desk. Ja, det er knap til. Så ja, vi skal bare klare det, så får vi vores hulår. Det er det eneste. Men det er svært. Spørgsmålet er, hvordan vi skal. Svært. Jeg tror, det bliver svært. Prøv at se. Det er medium alle sammen. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men. Det er ikke, hvad jeg skal. Oh god, yes, I'm at her. Damn. Die. Oh god, det er blevet svært. Den er i venstre. Hvor er det er svært, selvfølgelig er det svært. Hvem er det i venstre? Oh god. No, we don't want to get a shock. Det var virkelig godt. Den peger lige den her i første forsøg, eller hvad? Noget siger mig, at jeg godt kan klare det uden at klippe denne gang. Det
Foxy Bunny, Freddy, Giga Mini Freddy, as a spawn and Kung Freddy, because that's why I have to go and play with Jasper today. So, custom Nigan Puppy Challenge. Okay, no, we got. I'm making Van Gogh. Which part was the right color? Ah, the poster. Look how. Okay.
goodness gracious. Start right there. Yes, go ahead and reward. Oh! Be sus.